Lige omkring det her år, altså nu har jeg jo forklaret omkring ham der Swan Grant nummer 2. Altså Swan Grant den anden, jeg tror, fordi det er nok deepfake noget af det. Men der er faktisk tre af de kvinder, der er missing, som er nævnt i den sag der, Swan Grant. Og det kan godt være, at sagen har kørt på Island. Det tør jeg ikke sige, men på den anden side, så tror jeg, det er deepfake. Nu har jeg lagt, alle videoerne op, så man kan se, at der er faktisk en sag, der hedder Swan Grant, og den til synligheden måske er deepfake, det kan man jo håbe. Men der er mange af de ting, der passer på det, jeg oplevede, og det, jeg gjorde i Swan Grant-sagen, hvis den er ægte. Altså, jeg har gjort de ting for at hjælpe nogle andre mennesker, men om det er det eneste, og der faktisk ikke er en Swan Grant-sag, men at det måske er et forsøg på at mobbe eller terrorisere eller et eller andet, det tør jeg ikke sige. Nå, men herover, det som jeg synes har været rigtig groft, det er selvfølgelig det, at man lukker nogen til at komme til at bo på falske forudsætninger, og så kommer man med de der sådan dumme bøderegninger, betal, afdragsordning, på ikke og en skid, ikke? At der er forskel på, hvad man tillader sig over for folk. Det siger, at jeg fik en ekstra regning på 12.000, min nabo fik en på 3. Det er lidt det samme setup som hende Susanne i bilerne. Ikke? Så man kan sige, at det der med at lukke folk til at så indkassere deres indskud og i øvrigt opføre sig, som om det var et halvt fængsel. Ikke? Nogle af de papirer, jeg har smidt ud, de forsvandt fra den der genbrugstrailer, og det er jo nok ulovligt. Altså, du må ikke tage mit affald heroppe, Line, ikke? Og så har der været, synes jeg, der har været lidt for meget utryghed. Der er dyr og børn, så det synes jeg, der ikke er så godt. Jeg kan også mærke det på mine dyr, at de var ikke helt tilfredse. Så har der været den jord, der er her lige omkring, der har været problemer med dyrevelfærd. Så det er åbenbart et problem, de tumler med nede i hjørnet her. Og der har været lidt svag forståelse for, at jeg faktisk er uddannet landmand. Og jeg er faktisk en kollega til dem. Og at man taler pænt til hinanden. Og så det, hvis der er dyr, der er i stor risiko, så først henvender man sig til ejeren. Fungerer det ikke, så er der dyrlæger, så er politiet. Ikke? Der er ikke så meget, man alle kan gøre, vel? Og så håbe på, at man lærer af det. Altså, jeg har haft en skadet hest på et tidspunkt. Jeg kendte til skaden, og det gjorde dyrlægerne også. Og der er jeg måske, har jeg måske lært, at der skal man måske stole på det, man selv finder ud af, og så reagere på det. Altså, det vil sige, at man skal måske ikke tro, at man kan... Altså, permanente skader, der skal man nok bare skynde sig og afslutte i virkeligheden. Ikke? Hvad hedder det? Den anden ting er, der har været noget på Facebook ret systematisk. Jeg troede faktisk, det var trolde, altså at det var russere eller Peking-banden, eller dem, jeg plejer at være uenig med. Pædofile, terrorister og den slags, der ligesom kørte nogle falske Facebook og chikanerede. Men der er altså fra start af været sådan noget... Jeg forstår ikke, hvad du skriver, eller hvad fanden blander du for, eller kom ikke for godt i gang, eller er det ikke forkert, du skriver det? Altså en form for folkedomstols ballade, ikke? Og her sidst var der også en rimelig grov en. Jeg ved ikke, om det er falske profiler, men det var i hvert fald nogle navne, der blev brugt heroverfra. Men der var simpelthen fotograferet noget tøj liggende på en strand, som jeg kunne relatere til, og den blev lagt op om aftenen, jeg så den til først om formiddagen. Hvad et eller andet sted er helt afsporet, ikke? Fordi at et helt sæt tøj, altså bukser, overdel, jakke, der ligger på stranden, ikke? Altså så er der en eller anden, der ligger det op om aftenen. Jeg tænker sådan lidt, havde jeg nu set det om aftenen, så havde jeg måske reageret om aftenen. Men fordi det var om morgenen, jeg så det, så kan man ikke gøre så meget inden at vente på, at der er nyheder i sagen, kan man sige. Fordi det er 12 timer, ikke? Og den er offentligt tilgængelig osv. Så jeg ringer selvfølgelig og hører, om alle har det godt, og det tager lige lidt tid, så finder jeg ud af, at det har de. Til synligheden. Bortset fra, at der så igen er noget iscenesættelse den 13. Den 13. er der igen i scenesættelse, og der har de billeder, som jeg så får fra den 13. nede overfor her, altså den anden by der,
De billeder afslører faktisk, at de er blevet manipuleret. Og det må så være, det må være før den 13. Fordi jeg har først fået den den 13. Det vil sige, at alle de billeder, jeg har fået, ikke de gamle billeder, men de nyere billeder, de er manipuleret. Og der finder jeg så signatur på noget, som jeg har lagt op af. Hvad tyder på, at der faktisk er måske sket noget, men hvornår det så er, det ved jeg ikke. Og man kan sige, at det der så er faktaen i den her sag, det er, at det bagland, som de her personer har, er nok problemet for de, der måske er falske navne. Så jeg er fuldstændig uklar på, hvad er op og ned på det. Men altså i den, det konkrete med de her billedmanipulationer, ikke de nyeste, jeg har lagt op, fordi de er det sort-hvid. Det kan godt være, at de er manipuleret, men der er formentlig en forbrydelse der, ikke? Eller forbrydelser, jo. Men de senere form for manipulation, også af Alex-billederne, så det er altså en, der godt kan lide at manipulere, og det går åbenbart helt tilbage til 60-70'erne, hvor jeg var et barn, så der kan jeg nok ikke have vidst så meget om Photoshop, ikke? Så det er der en, der har det veldig sjovt. Det sidste, sådan, en anden ting, jeg har bemærket, er det her med brug af ansigtsgenkendelse. Det vil sige, at alt, hvad der ligner Alex, alt, hvad der ligner min afdøde hest, alt, hvad der ligner min afdøde hund, smider man op på nettet som en form for, prøv at se, den er ikke rigtig død alligevel, eller prøv at se, der er din søn her, ikke også? Og det er sådan lidt samme stil som billedmanipulation, ikke? Fordi man bliver alligevel, så det er massiv cyberstalking. Og jeg kan se, at nogle af dem, der står bag, muligvis kan være med deres rigtige ID. Der er også en del, der ikke er. Men man kan sige, at den med stranden, så begynder vi at være over i strafferet, ikke? Fordi det må man sgu ikke. Altså man må ikke give indtryk af, at en er ved at, eller har været i vandet og ikke kommet op igen. Fordi det er jo, det koster penge, ikke? Og det er en form for, jeg ved ikke, hvad man kalder det, en form for hærværk, eller falsk alarm med vilje, ikke også? Det er ulovligt. Så på den måde kan man sige, at de går over stregen, og det gør de sandsynligvis både for at spille tid, altså det kan man jo ligesom se på sagen, men jeg tror også, de gør det, fordi at mens de spiller tid, så mister jeg kontrol over min formue, altså honorar, royalty, patenter, min søn, arveret og så videre, og det tror jeg, det er det, der handler om. Så chikanen er faktisk økonomisk bedrageri.